Danskerne er en broget flok. De cykler gerne og meget, og de er kendt for en humor, der ikke altid er lige sjov for alle. Sådan. Du har nu været udsat for 10 sekunders dansk uden undertekster. Du vil måske kunne forstå, hvilke udfordringer indvandrere til Danmark møder. Samtidig bliver danskkundskaber på politisk hold betragtet som nøgle til succesfuld integration. Vi skal her møde nogle danskstuderende. Hej, jeg hedder Linda Araba Mankata. Jeg kommer fra Ghana. Jeg har været i Danmark 1 år 9 måneder. Jeg hedder Kanapat. Ja, jeg kommer fra Thailand. Jeg har været i Danmark i 1 år og 3 måneder. Jeg er gift med dansk mand. Jeg har ingen barn. Vi vil først og fremmest fokusere på den interaktive platform Dansk Simulatoren, som blev lanceret af Videnscenter for Integration, bedre kendt som WIFIN, etableret i Vejle i 2002. Det startede i 2002, ikke, hvor byrådet vedtog, at man godt ville lave sådan en institution. Og jeg var kommet hertil i et andet job, men havde arbejdet i sådan et videnscenter tidligere, og havde en idé om, at der var behov for at samle viden om undervisningen af tosproget, men også at udvikle hele integrationsområdet generelt. Integrationsområdet, det er jo et uhyre bredt område, og i og med, som jeg sagde, at vi skulle selv finde finansieringen til det, jamen så blev de ting, vi fokuserede på, det var de ting, vi kunne finde finansiering til. Også meget omkring sprogundervisning og teknologi og pædagogisk IT i forhold til sprogundervisning. Basically, the Danish Simulator is an online language and culture learning platform where we've taken the material which is usually used to teach immigrants at Danish language centers and put it online, tried to turn it into a computer game, and attached a speech recognition mechanism to the platform so that the students can actually talk to the platform and get feedback on how they're doing. You can listen to a model pronunciation of the word, and then you can try and pronounce it yourself. Anonym. Right. If you're understood, if Harold understands what you say, then he gives you a thumbs up, and obviously if not, he gives you a thumbs down. Hej Anna, hvordan går det? Hej Peter, det går fint tak. Hvordan gør det? Det går også fint tak. Hej, Hej, hvordan går det? det går godt. Tak, hvad med dig? Det går godt, tak. Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Thailand. Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Ghana. Hvor bor du? Jeg bor på. Obviously, culture is an immensely important thing when you have to learn a language, but it's actually much more difficult to teach culture than to teach a language. Our main point here was to draw some overall conclusions about Danish culture, and if you don't think that we did it correctly, then at least we've created a basis for discussing what is Danish culture. En af udfordringerne er, at immigranter kommer til Danmark med meget forskelligartede uddannelsesmæssige baggrunde. Det har man forsøgt at tage højde for ved at opdele danskundervisningen i 3 niveauer. DU1, DU2 og DU3. The DU1 learners comprise approximately 7-8% of that, of the entire group. Many of them are illiterate. Also in their own language. They have perhaps no school background from where they're coming, so they have no computer skills either. So obviously for them, a platform of this type is not of any help. That would take something completely different. We hope that in time they will be able to use it, because again, the idea is not are they able to do it. The idea is, can they learn how to do it? But obviously we have to build other functions and functionalities into the platform than what are present now. Then there's the DU2 group, which is about 40-45% of the entire group. And of those, some are able to use the platform and some aren't. Those are usually people who have some background from school back home. Jeg underviser det, man kalder danskuddannelse 3, og det er kursister, som har en længerevarende uddannelse bag sig, og som oftest har flere sprog. Og i hvert fald engelsktalende. Ja.
Kan man sige, de er de nemmeste? De er faktisk ret nemme. Og spændende. Og spændende, ja. Mm-hmm. Langt størstedelen af sprogundervisningen af immigranter foregår på de 52 sprogskoler, der er beliggende over hele landet. Jeg har stiftet bekendtskab med Dansk-simulatoren, er det et halvt års tid siden, tror jeg, hvor skolen beslutter at investere penge i det her program, og hvor Thomas, som er udvikleren, kom her på skolen og lavede et kursus, som jeg meldte mig til. Så den virker egentlig, synes jeg, når jeg kigger på den, meget autentisk i forhold til at sidde og læse en tekst, fordi vi har jo selvfølgelig også talegenkendelsesværktøjer her på Sprogcentret, men hvor det mere bliver, her er en sætning, og den siger du igen. Og her er en sætning, og den siger du igen. Og ikke, at man ikke kan lære noget af det. Men jeg tror bare, at Dansk-simulatoren arbejder mere autentisk med, når jeg så går ud i byen og skal bestille en kop kaffe, så har jeg de her forskellige fraser, jeg kan bruge. At man bliver lidt den person, der går rundt, og på den måde oplever det autentisk. At de godt kunne lide den der tale genkender. Det er den, de rigtig mange af dem synes er fantastisk. Det der med, at de skal accepteres med det, de siger, det kan de godt lide. Ja. Og få sådan et pling. Heidi Hautop har som led i sit speciale arbejdet med Dansk-simulatoren. Og har været ude og afprøve det med nogle kursister her på Sprogcentret på Hejrevej over en periode på cirka en måneds tid. Den gruppe, jeg prøvede det med, de var meget entusiastiske omkring spillet, og også den del af det, altså gameplayet, den sidste del af spillet, hvor man går rundt som Bob i Vejle. Og de synes, det var meget sådan motiverende, og de kunne faktisk godt lide det med, at man skulle gå rundt sådan og snakke, komme i dialog med de her virtuelle danskere. Og så og de måske, at det begyndte at gå godt, og de fik nogle korrekte udtalelser. På et tid, man sad og lavede sådan her. Og på et tidspunkt, så skulle man lige fortælle de andre det. Det var ligesom om, det var ikke helt nok, at det kun var spillet, men det synes jeg bare var godt, at de sådan ligesom, så skulle man, se, jeg klarede det her. Og sådan. Ja. Dansk-simulatoren er generelt blevet godt modtaget og har vundet priser på både dansk og europæisk niveau, men modtagelsen har været en del køligere på sprogskolerne. På sprogundervisning, men med en ny opfindelse fra Vejle er der nu penge at spare. Med en såkaldt sprogsimulator kan udlændinge nu lære sprog på en ny og meget, meget effektiv måde. Dem, der skal købe den til dig, det er sprogskolerne. Ja. Og der blev den lanceret som lidt uheldigt. Ikke? Ja. Det har jeg i hvert fald været inde på i Wifen, at man er bange for, at den kommer til at tage arbejdskraft, og det var slet ikke en mening, den skulle forstås på den måde. Men så jeg tror, indtil når det ligger sig, så tror jeg, det er et spørgsmål om tid, så skal den nok finde plads derude på sprogskolerne. Det er jeg helt sikker på. Ja. For selvfølgelig kan du ikke fyre en lærer, fordi du har købt Dansk-simulator. De er for det første bange for, at et spil overhovedet kan overtage en pædagogisk del af lærerens arbejde. Og at kursister vil få en opfattelse af, at en computer kan lære dem det samme, som en person kan. Og det tror vi jo som lærer ikke på. Men hvordan ser fremtiden ud for Dansk-simulatoren? I should say, which I usually say, that the Danish simulator is a finished platform, but it's not finished. We have many ideas on how to keep developing it and making it more interesting and adapting it to other target groups than the ones that we're doing right now. Jamen, jeg kunne godt se det som både måske danskuddannelse, faktisk nok på alle danskuddannelser, men det skal sådan målrettes lidt til hver enkelt, eller der skal i hvert fald i forhold til sproget, så vil det være en helt klar fordel at lave nogle flere instruktionssprog, så det ikke kun er på engelsk. Europe, or let me say Denmark, even when you are outside, you have internet on the phone, and school too, we have free internet. So I think, for instance, when I'm in the bus or maybe I'm sitting outside, especially in the summertime,
I can just use it on the phone with my earpiece, and then I listen to whatever and then watch them. Og vi siger mange tak. Welcome. I heard it from Stimulator.